vi siger, at Jesus er opstået på efter 3 dage. Det er faktisk ikke helt rigtigt. Man skal sige på 3. dagen. Ikke? Fordi det er jo ikke efter 3 dage. Så skulle vi jo helt hen. Noget længere hen, ikke? Fordi hvis han døde fredag eftermiddag, så skulle det jo først være mandag eftermiddag, hvis der skulle gå 3 dage. Så i virkeligheden er det jo mere 1½ dag i virkeligheden. Men det er på 3. dagen, fredag, lørdag, søndag. Det er den måde, at vi skal tælle på. Skal man nogle gange huske, at det var altså ikke 3 dage, men det var på 3. dagen. Lige præcis påskemorgens beretning, der er de 4 evangelister, der er de også ganske meget synkroniseret. Så bliver det lidt noget anderledes efter opstandelsen. Men de er ret på samme plan. Den store forskel er, at for eksempel hos Matthæus, der er det sådan, at hos Matthæus, der efter kvinderne har været ved graven, og efter at de har hentet mændene, så får de at vide, at de skal gå til Galilea. Og det gør de så. Og der møder de Jesus, som giver dem missionsdåbsbefalingen, og slutter med at sige, jeg er med alle dage til verdens ende. Så det er meget kort hos Matthæus. Det er sådan set efter opstandelsen. Gå til Galilea, der møder jeg. Gå ud i alverden. Endnu kortere er det hos Markus. Fordi der slutter det faktisk med, at englen siger til kvinderne, at de skal fortælle om det. Gå hen og sig til hans disciple og til Peter, at han er opstået. Men så står der, de flygtede fra graven og sagde ikke et ord til nogen, for de var bange. Og sådan slutter Markus evangeliet sådan set i sin oprindelige. Så er der senere kommet en tilføjelse, men læg mærke til det, hvis I går hjem i jeres bibel. Så prøv at lægge mærke til det, hvis I læser slutningen af Matthæus evangeliet kapitel 16. Så står der stjerne efter kapitel 16, vers 8, at det næste, det er en tilføjelse. Det findes ikke i de ældste håndskrifter. Så det er jo det er noget ret, synes jeg, fantastisk ved Markus, at han har valgt at slutte på den måde. Kvinderne kommer til graven. Og så er de bange og siger ikke noget til nogen. Men det, der jo er det sjove, ikke bare sjove, men det virkelig bemærkelsesværdige ved det, det er jo selvfølgelig, at underforstået ligger der jo selvfølgelig, at de blev jo ikke ved med at holde mund. Der er jo en naturlig forskel, for ellers havde Markus jo slet ikke skrevet sit evangelium. Altså, det siger jo sig selv. Men på den måde, at Markus er klart det mest ordknappe. Han starter også senest, altså med Jesu dåb, ikke? Og så slutter han der. Men der er altså kommet en lidt senere tilføjelse, hvor der bliver sagt noget om, hvordan Jesus udsender disciplene. Men Lukas og Johannes har nogle flere beretninger, og også om det, vi kalder for tilsynekomsterne. Men jeg vil faktisk lige prøve at læse op for jer fra Markus. Det er jo ham, vi følger mest. Da sabbaten var forbi, købte Maria Magdalene og Maria Jakobs mor og Salome vellugtende salver for at gå ud og salve ham. Meget tidlig om morgenen, den første dag i ugen, kommer til graven, da solen var stået op. Og de sagde til hinanden, meget fornuftigt, hvem skal vi få til at vælte stenen fra indgangen til graven? Men da de så derhen, opdagede de, at stenen var væltet fra, for den var meget stor. Og da de kom ind i graven, så de en ung mand i hvide klæder sidde i den højre side, og de blev forfærdet. Men han sagde til dem, vær ikke forfærdet. I søger efter Jesus fra Nazaret, den korsfæstede. Han er opstået. Han er ikke her. Se her stedet, hvor de lagde ham. Men gå hen og sig til hans disciple og til Peter, at han går i forvejen for at Galilea. Der skal I se ham, som han har sagt jer det. Og de gik ud og flygtede fra graven, og de var rystede og ude af sig selv. Og de sagde ikke noget til nogen, for de var bange. Der kom den afslutning der, som jeg nævnte. Men altså, der kommer så en lidt senere tilføjelse. Når jeg lige tager den her, læser den op her, så er det også for, at jeg synes, det er så markant det her med, at der ligger den der, gå hen og sig til hans disciple og til Peter.
at han går i forvejen for til Galilea. Hvorfor er det, at Peter han lige får en ekstra? Det er selvfølgelig, fordi Peter af alle var den, som havde sagt, om alle andre svigter, så svigter jeg dig ikke. Og hvor Jesus sagde det, jo, du vil fornægte mig. Inden han har galet tre gange, der skal du fornægte mig tre gange. Så i den her, i Markus evangeliet her, hvor englen siger til de her kvinder, der kommer den lige med. Og jeg synes, jeg har aldrig hørt den som et rap over nallerne. Det er nærmest sådan en kærlig påmindelse til Peter. Og til Peter. Noget af det, som jeg også sætter meget stor pris på ved lige præcis det her stykke, det er sat i musik. Knut Nystedt, en norsk komponist, han har simpelthen genskrevet et korværk her. Det er blevet sunget også i gamle dage i min barndom i Sankt Johannes Kirke med Bjarne Hersborg og koret, og Hernekirkes Drengekor sunget det mange gange. Blandt andet har jeg stået med dem på Times Square i New York, og så sang de den her fuldstændig ord til andet der. Gå hen og sig til hans disciple og til Peter. Og så slutter det med sådan halleluja, halleluja og så videre. Meget, meget smuk sats, Knut Nystedt har lavet. Hvorfor leder jeg efter den levende blandt de døde? Han er ikke her, han er opstået. Hver eneste gang, at jeg har begravelse eller bisættelse, så læser jeg påskeevangeliet. Det har jeg sådan gjort mig til en vane. Det står ikke, det er ikke noget, man nødvendigvis, det er der også mange andre end mig, der gør, men det gør jeg også. Der læser jeg det så i øvrigt altid fra Lukas evangeliets udgave. Det er jo sådan lidt forskelligt, hvad man vælger. Og der er det jo blandt, det er det, han siger, hvorfor leder I efter den levende blandt de døde? Han er ikke her, han er opstået. Det er i Lukas evangeliet, at vi kan læse om Emmaus-beretningen, den som er ligesom lagt hen til anden påskedag. Og det er jo fordi, det er sådan i kronologien, det vil sige, nu har vi forladt Markus, fordi Markus han har sluttet sin fortælling. Men i Lukas, der hører vi fortællingen om de her disciple, som altså ikke er nogen af de 12 apostle, men nogle andre disciple, som møder en vandringsmand, og slår følge med dem på vejen, og hvor de taler om alle begivenheden, der er sket, inklusiv at de fortæller, at nu er der nogen. Nu siger hans disciple, at han er opstået. Og så er det, Jesus taler med dem, udlægger skrifterne for dem, og tager med dem ind og spise. Og det er først, da han til sidst bryder brødet sammen med dem, at de ser, at det er ham. Så vandringen ved Emmaus, den er for mig at se sådan en dobbelt fortælling. For på den ene side, så er det en tilsynekomstberetning, som man også kalder det, altså at der er nogen disciple, der får Jesus at se. Og samtidig så er det også sådan en fortælling, vi kan spejle os i, som at vores liv også på en eller anden måde kan være en vandring til Emmaus. Altså at mens vi går bak, som vores liv ikke kan forstå det her, alt hvad der nu sker, så må vi stole på, at Jesus vandrer med os, og at vi også kan møde ham, ja, når vi går til nadver, og han viser sig for os, eller andre tidspunkter i vores liv, hvor man veksler mellem ikke at forstå noget som helst, og så føle dybt i sit indre samhørigheden. Det er det, der sker her på det, vi også kalder anden påskedag, vandring til Emmaus. Og som sagt, så er Matthæus og Lukas meget, det beskriver de ikke ret meget, hvorimod både Johannes og ikke mindst Lukas beskriver det i høj grad. Dette med, hvad skete der efter opstandelsen? At det var altså ikke bare det her med, at kvinderne og siden Peter og nogle af de andre disciple, de møder Jesus, og englene, der fortæller, at Jesus er opstået, og også møder Jesus selv. Det er adskillige gange, de møder Jesus på forskellige måder. Og en karakteristisk ting ved de her tilsynekomster, det er faktisk det, der står her. Fred være med jer. Fordi at ifølge Lukas og også Johannes, så når Jesus møder sine disciple igen, så er det hans
hans, den opstandenes første hilsen til sine disciple, det er fred være med jer. Så når vi siger det stadigvæk, når vi fejrer gudstjeneste sammen, så er det den opstandende Kristus, der hilser sine venner. Det er virkelig en væsentlig hilsen, den der til os. Det er den opstandende, der møder os. Og inden jeg siger lidt om udsendelsen, fordi det er også det, der ligger i, mange af har også den her, det er jo så mest markant hos Matthæus selvfølgelig med udsendelsen, men det har de andre også med. Altså ligesom Jesus, der giver stafetten videre til sine disciple og lover dem, at de ikke skal være alene, men også at Gud vil sende sin hellige ånd, som skal være sammen med dem. Og det er det, der leder frem mod pinsen. Men inden da, der er der jo faktisk også en dag, den har vi ikke rigtig noget bestemt navn, men det er altså første søndag efter påske. Hvad vil det hedde? 8. påskedag. Det hedder det ikke. Man kaldte den i gamle dage også hvide søndag faktisk, fordi nye dåbskandidater blev døbt selve påskedag, og så havde de hvide klæder på, og dem kom de så ind i kirkerne med på hvide søndag, og så blev de så taget af, og så var de en del af flokken der. Det er en af historierne til den søndag, så ligesom sådan var en forlængelse af påsken. Det er også derfor, jeg synes, jeg har tit konfirmationer på den dag. Det er meget passende med det hvide tøj og så videre. Men der er faktisk også en fortælling, der hører til første søndag efter påske. Og det er den fra Johannes evangeliet, hvor vi hører, ugen efter var de atter sammen igen. Og det er der, hvor Thomas er med. Fordi da de mødes påske dag om aftenen, der er der de 10 disciple. Men Judas er der ikke, og Thomas er der ikke, som sagt. Og der er det så, at Thomas han jo nægter at tro på, at Jesus er opstået. Han kan simpelthen ikke få sig selv til det. Men han kommer alligevel og er sammen med dem. Så selvom han ikke kan få sig selv til at tro på det, så bryder han altså ikke med dem. Han er der stadigvæk ugen efter. Og der er det jo så, at Jesus siger til ham, kom og mærk, og tvivl ikke, men vær troende. Og der er det værd at lægge mærke til, at Judas, eller ikke Judas, Thomas, han rører ikke. Han falder på knæ og siger, min herre, min Gud. Og så er det, Jesus siger de her berømte ord, salige er de, som ikke har set og dog tror. Men samtidig med, at det jo kan ses som en tilrettevisning af Thomas på den ene side, så er Thomas jo samtidig, når han ikke længere kan se Jesus, så er han jo i samme situation som alle andre. Han bliver nødt til at tro på det, fordi han ville hurtigt kunne stille sig et spørgsmål. Var det rigtigt, det der skete? Og så videre. Og samtidig så får Thomas også den rolle, at han er den første, der fuldtonet kalder Jesus for Gud. Min herre, min Gud. Så det kan godt være, at Thomas han var tvivleren, men han var altså også bekenderen. Og så er det så også, at vi hører om Jesus, der møder sine disciple oppe i Galilea og blandt ved søen. Vi hører i Johannes evangeliet også om, at Jesus, ligesom han gjorde, da han mødte dem, sender disciplene ud og fiske igen, og de mødes der ved stranden, og de griller fisk. Der står endda, at de fanger 153 fisk. Jeg ved ikke lige, hvorfor det er vigtigt, men det er beskrevet. 153 fisk, det var ikke så let. Hvad skulle de bruge alle de fisk til? Men det står der altså. Men det er i hvert fald udtryk for, at det var en fantastisk stor fangst, de fik. Og så er det jo så også, at en af de sidste ting, som Johannes har berettet om, det er, at Jesus har noget særligt at tale med Peter om. Så noget af det sidste, der sker i Johannes evangeliets fortælling, det er det her med, at Jesus 3 gange spørger Peter, Simon Johannes' søn, som jo egentlig er Peters rigtige navn, elsker du mig? 3 gange spørger han om det, svarende til de 3 gange, Peter havde fornægtet ham.
Og samtidig så tre gange, så giver han Peter en opgave. Han skal vogte mine lam og være hyrde for min får. Altså med andre ord, han skal være den, der er leder af kirken. Det er det, Peter får til opgave. Men altså samtidig med den her prøvning, som det slutter med. Og Peter får en opgave, men som vi også hører de andre steder, det får alle disciplene gå nu ud i verden. Men stol på, I ikke alene, fordi at Helligånden er med. Så er de tre af dem sådan set færdige med at fortælle. Men det er Lukas ikke. For Lukas, han fortsætter. Han fortsætter med at fortælle om pinseberetningen. Og om alt, hvad der i øvrigt sker med de første kristne i sit andet skrift, Apostlenes Gerninger. Så han er virkelig den, der både starter. Han starter helt med Adam og Eva. Og så går han altså videre og fortæller hele efterhistorien med Paulus og alle disciplene og så videre og så videre. Så det er også meget væsentligt, at vi har ham med. Det er jo en gammel tradition, at man har 14 stationer på Jesu lidelsesvej på Via Dolorosa. Og er man i Israel, så vil man helt fysisk kunne se de steder. De 9 af dem er udenfor på selve den her Via Dolorosa. Og så de sidste, de er inde i gravkirken i Jerusalem. Alle katolske kirker, de har sådan nogle korsvejstationer i vidt forskellige udgaver. Nogle steder er de der altid, andre steder der er de der sådan af til. Nu vil jeg bare sige dem ganske kort og ikke sige så meget om dem. Jesus dømmes til døden. Jesus tager korset på sig. Jesus falder første gang. Han møder sin mor. Simon af Kyrene hjælper Jesus med at bære korset. Det er en fortælling, vi har fra Lukas evangeliet. Veronika rækker Jesus svededuen. Det er ikke en bibelsk beretning, det er en legende, der knytter sig til, men som jo bliver holdt ved lige i den katolske kirke. Jesus falder anden gang. Jesus taler til de grædende kvinder. Jesus falder tredje gang. Han berøves sine klæder. Han bliver korsfæstet. Han dør. Han tages ned fra korset og lægges i sin mors arme. Og så til sidst, den sidste, Jesus lægges i graven. Det er korsvejstationerne. Og det kan man også, altså de kan jo bruges på forskellige måder, men det er i hvert fald det, ofte så kan de bruges som en form for meditation over Jesu vej på smerternes gade via Dolorosa. Så her vil jeg vise kirkeåret, og nu er vi ved at være ved vejs ende, men det var egentlig det, vi startede med også. Altså det her med, at alting lægges efter, hvornår det er påskedag lige præcis. Altså, og husker vi det? Nu står det ikke længere. Hvornår var det, var påske? Første søndag efter fuldmåne efter forårsjævndøgn, lige præcis. Og det er altså påskedag. Og så kan vi også se, hvordan man kan se det her, hvordan at det hele det altså kommer til. Den her lange periode, den kan blive indskrænket eller udvidet, og det samme helse konger. Så vi har de to store grønne felter her. Det er sådan set dem, der ligger og er buffere i kirkeåret. Fordi det her, det ligger fast. Altså, heller ikke helt adventstiden, vel? Men den ligger trods alt fast i forhold til julen. Fordi det er beregnet til, hvilket søndag er der op til jul. Så den ligger ligesom i en blok for sig, og alt det andet, det ligger og roterer rundt omkring påsken. Og så kan man ikke lade være med at lige sådan stå og nikke lidt. Og så må man jo sige, hvis jeg skal holde sådan en foredrag her næste år, skal jeg så bruge en ny illustration, eller hvad? Eller hvad gør vi ved den der? Det er jo bededag. Ja. Men i øvrigt, så bare lige en lille ting, jeg vil prøve at bede om at lægge mærke til, det er, kirkeåret er faktisk lavet sådan, at man har
en periode, der har en sammenhængende tematik, men så har man tit en enkelt dag, der siger noget andet. Altså sådan lidt. Men husk lige, altså i julen, den store glæde, men husk, det kan koste en liv at følge Jesus, Sankt Stefans dag. Det er den røde, ikke? Eller vi har her i hele den her frem med den lille tid, fastetiden, ikke? Marie bebudelse. Glæden, forventningen, bebudelsen af, at Jesus skal føde 9 måneder inden jul. Så med Marie bebudelse, som vi lige har haft, er også sådan en form for Rasmus modsat dag midt i fastetiden. Festen midt i fasten. Og hvis vi så kører her i påsketiden, ja, så har vi indtil nu altså haft den der, som glædes påsketidens bods- og bededag, der lige minder os om, jo jo, men. Og tilsvarende kan man sige her, at i hele trinitetstiden, som handler om, hvad betyder det hele så for os? Troens vækst og så videre, alt det der, derfor det er grønt. Så har vi en søndag, som handler om noget andet, som i virkeligheden trækker paralleller over til påsken, for det er jo alle helgens søndag. Så kirker er bygget op på den måde, at man har sådan nogle dage, der siger, men husk, det er blandt derfor, jeg synes, det er så ærgerligt. Så nu er det påsken, det handlede om, og jeg vil ønske jer alle sammen en velsignet påskeuge. Ugen. Den største kirkelige højtid, og den, ja, må den blive til glæde for os alle sammen. Smell.